Hej, velkommen til Jelle og Gunn. Nu skal vi se, hvordan Astrid hun skal have sit gids af. Hej. Hej, velkommen til Fjolle og Gørle. Så er det i dag? Ja. Hvad skal der ske i dag? Jeg skal opereres. Er du nervøs? Lidt, men ikke særlig meget. Jeg har fået det 3 gange før. Hun er pænt sej, hende her Gunn her. Hvad er det, der sker her til morgen? Jeg har fået et glas saftevand, som jeg skulle. Så har jeg været i bad. Og så har jeg fået noget sådan løst tøj på, sådan en celleoperation. Også til, jeg ved ikke, hvad min arm har det i aften. Så. Nej, det er fordi, det er dagkirurg, så der skal man have sit eget tøj på. Så derfor skal man huske at gå i bad, og man skal huske at have noget løst tøj på, og en gammel t-shirt. Og så kører vi ind til Horsens lige om lidt. Ja. Og så skal du have trylleplaster på. Din venstre hånd. Og ja. Venstre... Hvad var den hed? Inderbuen. Jeg har spurgt lidt mad, fordi jeg faster også sammen med Astrid. Astrid må ikke spise. Nej. Så jeg faster også. Jeg får så lige en kop kaffe, det må jeg gerne. Ellers så har jeg smurt en lille madpakke, jeg kan få, mens at Golle hun er inde at blive på fjernet hendes hjernestænger i armen. Ja. Men skal vi ikke se, hvordan dagen den går? Så følg med her, så ser vi lige, hvad der sker. Hej, så har jeg været ind til operationen. Jeg har lige fået en astronautis. Og så har jeg nogle gips på herovre. Skal bare lige det her, indtil jeg skal hjem. Og så vender vi tilbage igen, når vi nok sidder ude i bilen. Så nu, hvis I så før, at jeg holdt min is, så har jeg fået sådan noget ud af min hånd. Og så har jeg lige fået noget at spise. Og en kop kaffe. Ja, og jeg har allerede fået en kop kaffe. Og så skal jeg egentlig snart hjem, når jeg lige er færdig. Så opdaterer vi jer senere. Så. Hej. Ja, hej. Nu er det så blevet dagen efter ja. Operationen. Det gik ikke helt, som vi havde planlagt i går. Vi ville faktisk have filmet, da vi kom hjem, og vi så var klar til at filme ordentligt. Ja. Men smerter og træthed kan man ikke rigtig gøre noget ved. Nej. Så vi valgte simpelthen at sige cut for i går. Ja. Nu er det blevet i dag. Ja. Og du har det meget bedre. Jeps. Hvad er der sket i dag? I dag har jeg forresten noget med Fjolle på radio. Ja. Hun har været med ud op til radio sammen med mig. Ja. Og det var det sjovt? Det synes jeg. Nå. Hvad skete der derude? Det kan jeg ikke huske. Vi hørte en masse god musik, og så snakkede vi blandt andet også med, hvad hedder han nu? El, Holt, Arnold. El, Ron, Harald. El, Ron, Harald. Ikke El, Holt, Harald, men El, Ron, Harald. El, Ron, Lars hedder han. Ja, Lars. Han kommer ned fra Sønderjylland. 1, 2, 3, det skylder mig en abkat. Jeg lavede mit første radiointerview i dag, og det gik meget godt, tror jeg. Vi snakkede i 10 minutter, så hvis jeg har lyst på lørdag mellem 21 og 23, og eller på søndag, det er måske lidt mere for de her lyttere, vi har her, fra 18 til 20 på radiosnr.dk. I kan enten på i App Store, eller hvad det hedder, Google Store, Google Play, hvad hedder det på Android. Og der kan I hente radiostationen, så kan I hente på jeres telefon, så kan I lytte til os to. Yes. Spille noget rigtig fed hiphop. Ja. Og snak med Elrond Harald. Og ellers så vil vi i dag prøve at pille det her af. Ja, fordi... Det er fordi, at jeg skal have den her gips på en måned. Fordi at min arm faktisk ikke var... Jo, den var helt, den er stadig skrøbelig. Men jeg må stadig godt... altså, når jeg skal i bad, må den godt pilles af. Og i går var jeg bad inden operationen, så i går måtte jeg faktisk heller ikke tage gipsen af, men der havde jeg så bad. Og så i dag skal jeg så i bad. Det er nemlig rigtigt. Og så skal du have af, og så skal du have den på en måned, og så eller, går der faktisk 3 måneder, før du må begynde at have idræt eller sport på nu af. Ja. Men det klarer du nok også. Ja. Og hvis det er lidt dumt, det er fordi, jeg magter ikke lige til min slingbo, så den ligger lige her på bordet. Så, men... vi vender tilbage, hvor vi vil pille Egips arm, som Elrond Harald siger, vil sige. Hest, han var flink. Ja, han siger også. Moin. Ja, moin, sagde han. Moin. Men vi vender tilbage lige snart, vi lige skal have det her af. Ja.
Og tak fordi I følger os, og der mangler kun 19 abonnenter. Ja, yeah. Please, husk du, hvad der sker. Vi kan nok ikke nå 200 abonnenter, men 100 abonnenter. Så smider jeg et rå æg in the head. På? Fjolle. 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 Så. Men vi ses lidt senere. Ja. Yeah. Så er det tid til at få pillet min gips af. Er det nu? Yes. Oh, er du klar? Ja. Okay, så når jeg starter lige med den der, det tænker jeg. Ja, så sæt den her på. Det der går nok langt, det der af for delen der. Det er lidt langt, det der tape fra. Ja. Nå, skal det bare blive på, eller hvad? Nej, jeg tager lige her. Nå. Whipsy. Og whipsy. Det tror jeg, det er ikke noget, der hænger sammen med selve. Det er det heller ikke. Ja, det tror jeg ikke, der. Nej, det er det heller ikke. Åh, ved du hvad? Lige inden jeg viser det, så lige sprul frem til videoen, hvis I ikke kan lige se det. Ja. Åh, det er da ikke særlig meget blod. Nej, det var det, jeg sagde. Jeg sagde, åh. Det er sgu ikke for tøs, drenge, det her. Nej, det er det sgu ikke. Det er godt, det ikke er en dreng, der. Ja. Jeg har grædt lige nu. Det kan jeg godt sige dig. Jeg er flævet som sådan en lille forsagt mus. Du er så sej, du er. Jo, tak. Det skulle heller ikke forstå det sjæl, det her. Nej. Nu skal I slå væk, hvis I ikke kan lige se det her. Husk det. Ikke forstå det sjæl derude. Mm. Nej, det ser egentlig meget godt ud. Mm. Sådan ser en brækket arm ud. Ja. Det har I set først på YouTube. Og nu vil jeg lige gå i bad, og så kan I se den, når den kommer på igen. Ja. Så vi vender tilbage, når hun er været i bad. Ja. Så er jeg kommet tilbage for badet. Og nu skal jeg... Nej, du er rent. Og nu skal jeg til at tage gipsen på igen. Det første, man skal gøre, det er sådan en sok her. Den skal på. Ja. Og for at være alt for sød, eller sød, sød som man skal være. Ja, så gør man sådan her. Så skal vi vende rigtigt. Har du også sådan en til tommelfinger, skal jeg lige sige. Ja. Skal vi se her. Sådan her. Det er meget nemmere, hvis jeg var bedøvet. Ja. Hvis der er nogen af jer, der har noget til bedøvet, ja, så må jeg meget gerne lige sende det på Hvad skal du huske det? Jeg gør det selv. Ja. Jeg er lidt sur, undskyld. Jeg kan godt se, at hun er gal. Men ja, det må jeg virkelig undskylde. Jeg vil ikke fremstå sur. Sådan der. Jeg sidder lige så før nu. Ja, det tænkte jeg. Jeg synes bare ikke, den var så langt over på den der. Ja, det er rigtig fint, at blive bukket rundt om den her lige sådan. Nå. Var den der på først? Ja. Det var den. Og så bukker man den her på. Er det her? Mm. Så er det sådan her. Mm. Nu skal den bare på. Jamen, den ser da lidt mærkeligt. Der, ja. Og så var den her faktisk pakket op over. Ja. Nå, det er det, der var. Ja, så skulle du løsne den arm lidt. Og så pakker man lige under her. Har det gået ind i øret? Over min skulder? Sådan. Og så ned, og så den her, den er pakket over. Sådan her. Sådan her, du. Jeg synes bare, den tager strammer, for vi gjorde den. Nå, det begynder det nu der. Nu kunne vi jo godt lige have forberedt os her. Ja, det har vi så ikke. Nu spoler vi lige lidt hurtigt.
Den skal også huske, den skal... Ja. Gør det ondt? Ja, en lille bitte smule, bare... Huha! Op igen. Det kan jeg godt nok ikke lide. Nej, det er ofte. Hold kæft, hvor jeg sur, man. Mm, op. Og så skal det bare hakkes rundt om her. Yeah. Undskyld. Jeg tror ikke, hvorfor jeg bliver så hissig. Men ja, det gør man da lidt. Så fik jeg faktisk Polles arm ind med yeah. Hiv og sving, som man siger. Tingeling, tingeling. Det var det var alt for Polles tur på sygehuset. Yeah. Nu så jeg, hvordan hun der er sket med hende her, mens hun har været væk fra kammeraterne, og hvad der altid er sket. Kan du sige tommel op, Polle? Yeah. Det var den anden, din tosse. Nej. Nå. Det var alt for os i dag. Ja. Vi ses meget snart igen. Ja. Husk nu, 19 abonnenter mere. Så. Får jeg det ikke i hovedet. Ja. 119 abonnenter mere. Så får hun 10 æg. 10 æg i hovedet. Men, 919 abonnenter mere. Og vi spiser verdens stærkeste chili og laver en fjollergulle. Yep. Inden den 1. april. Og det er ikke en april snart. Hej hej. Bye bye.